Hej, Helene. Har du nogensinde tænkt over, hvor absurd det er at sætte en mands penis i en kvindes anus? Ja, det er virkelig mærkeligt, ikke? Men ved du hvad? Lad os lave en sang om det. God idé. Vi kan lave den detaljeret og lidt grafisk, bare for sjov. Ja, lad os gøre det. Analsex er sjovt, men vær forsigtig. Det kan gøre ondt, hvis du ikke er omhyggelig. Glidecreme er din ven. Tag det langsomt, så det ikke ender galt. Mærk fornemmelsen. Det er lidt stramt, men også så intens. Det føles som en dansk kommunikation af nøglen, så vi begge nyder det, og husk at respektere hinanden. Det er det vigtigste. Så lad os tage det roligt og nyde hvert øjeblik. Analsex kan være sjovt, hvis vi begge er med. Yoga, ja. Der var den fandme ikke. Langt ind i din smukke analkanal. Wow, satan. Ja, det var uventet, men det føles også godt. Sejt, at vi kan have det sjovt og udforske sammen. Ja, Nea, jeg kan bare ikke stoppe med at glide og skubbe din hårde pik dybere ned i min anale afgrund. Jeg er så dybt i dit kornhul, at jeg tror, jeg kan se min pik kigge på mig inde fra din mund. Kartofler, tuba-koncert, lala, din maskuline kødpølse har renset min tyktarm, mit indre. Fanden, lort kommer ud af min næse. Fuck dig. Og lort. Koldet med et